Yo alle sammen, velkommen til endnu en video. Team of the Year er endelig slut, og nu siger jeg endelig, selvom det har været en fremragende tid for alle mine kanaler. Tusind tak til jer derude, der har fulgt med i alt det Team of the Year content, vi har lavet. Men det betyder altså også, at det er blevet tid til en ny promo. Det er nemlig tid til Road to the Final. Og hvis I troede Team of the Year-spillere, de var overpriced, så bare vent til I ser de kort her. Fordi prøv lige at se det her. Vi kigger på en Ansu Fati til 2 mil, Jesus 3 mil, Rafael Leao 3,5, Lukaku 1,2 og Nunez til 2 mil. Fuldstændig absurde dyre kort, men de er også sådan, selvom deres overall rating ikke er lige så gode som Team of the Year-spillerne, så er det faktisk stadig nogle ret boostede kort, vil jeg sige, og det er selvfølgelig dem, vi skal kigge på i dag. Og vi starter i Conference League med et Leon Bailey-kort med 4 stjerner. Og bare lige hurtigt for at give en lille melding på, hvordan de her kort de fungerer, så er det altså sådan, at hvis man vinder eller spiller uafgjort i den første knockout-kamp, så får man en plus 1 upgrade. Så vi håber selvfølgelig på så mange uafgjorte som overhovedet muligt. Hvis man kvalificerer sig til kvartfinalen, får man plus 1. Kvalificerer sig til semifinalen, får man plus 1. Hvis man kommer i finalen, så får man altså plus 1 Playstyle Plus. Hvilket betyder, at vi godt kunne se nogle spillere med plus 3 Playstyle Plus, fordi der er allerede nogen, der har 2. Og hvis man vinder finalen, så får man altså en inform upgrade, en 5-star weak foot og 5-star skill move. Så det vil sige, at vi kan se nogle rigtig fede juiced kort. Men problemet for mig med de her opgraderingspromoer, det er jo, at når vi når til maj, og finalerne skal spilles og sådan noget, jo, så kan det godt være, at vi får lov til at se et par sindssyge vilde kort, men til den tid, der er vi allerede nået til sådan omkring Team of Season-tid. Så derfor ville de måske ikke være lige så gode, som de ville være, hvis de gjorde lidt mere ud af kortene nu. Men tilbage til Leon Bailey. Han ser rigtig, rigtig fin ud. 93 pace, 88 dribling, 84 shooting. Ikke de vildeste stats i forhold til, at han koster 235k. Det er ikke noget, jeg vil betale. I forhold til playstyle, der har han pink pass. Det ved jeg ikke rigtig lige, om det er en sindssygt god playstyle. Jeg vil hellere have haft noget hurtighed eller noget afslutning. Og det har han altså også noget af i hans normale playstyle. Så en lille smule overpriced Leon Bailey. Så kommer vi til en female. De Almeida fra PSG. Jeg gætter på, at PSG er ret gode til kvindefodbold. De har i hvert fald mange spidsekort. Havde nogle spillere på Team of the Year og sådan noget. Men ellers har jeg ikke så meget at sige om de her female kort. Jeg ved jo ikke så meget om dem. Vi har Emerson fra West Ham. Og igen kigger vi på, synes jeg, et lidt middelmådigt kort. Hvis vi kigger på forsvarsstatsene, 87 pace, 83 defending og 77 fysik, det er jo ikke noget, man kommer i nærheden af at ville betale 40.000 for. Du kan købe Destiny Udogi fra Tottenham for hvad, 700 coins, og han ville altså kunne gøre det nærmest lige så godt ved at foreslå. Gonzalez fra Fiorentina har faktisk et okay kort. Måske et af de bedre, sådan i forhold til, hvor billig han er. Fiorentina er inde i en dårlig periode lige nu, så det er ikke sikkert, at han bliver opgraderet vildt meget. Men 92 i pace, 88 dribling og 82 shooting med 86 finishing. Okay, så det er rimelig godt. 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot selvfølgelig. Og finesse som Playstyle Plus. Så her der kigger vi altså på et af de kort, der måske kunne være sådan low-key rimelig godt. Har man en Team of the Year Messi derude og skal bruge nogle links til ham, så kunne det måske være Gonzalez her. Der har vi Nathan Tella, som, ja, hvad skal vi sige om ham? Alle, der havde prøvet at evo Tella her, de havde fået et super sindssygt 98 rated Tella-kort. Jeg havde ikke selv gjort det, så jeg ved ikke lige, hvordan helt præcis det fungerer. Men han ligner altså igen et okay kort, og han spiller for Leverkusen, en af de helt store favoritter til at vinde Europa League. Kan både spille til højre, til venstre og på toppen. 93 pace, 82 shooting igen, 88 finishing, så shooting-staten her, den lyver altså en lille smule med 86 dribling. Han er selvfølgelig ikke så god lige nu, fordi han har 60-stjerne skills og 4-stjerne weak foot, men skulle de gå hele vejen Newcastle, 5-5 på det kort her, plus 4 almindelige upgrades, det kunne altså være ret sindssygt. Sambo Anguissa. Jeg ved ikke, hvorfor han er så dyr. Nu kan jeg ikke huske, hvem Napoli har trukket i Champions League, men jeg ved, at Napoli ikke er så god lige nu. Så Sambo, det er ikke sikkert, han får en hel masse upgrades. Men har jo okay defensive stats. Ligner en god defensive midtbanespiller med 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot. Men igen, der kigger vi bare på 212.000 til at være alt for dyrt. Det må vi bare sige. Merino. Sociedad har nok heller ikke den helt store fidus til at skulle gå hele vejen, men Marino har ellers et okay kort, og Sociedad er også et okay godt hold, men jeg tror ikke lige på dem til at skulle nå en semifinale, eller hvad skal vi sige, men 78 pace, hvis de nu, lad os sige, de spiller uafgjort i første knockout kamp, og så går videre til kvartfinalen, så kigger vi altså på 80 pace og hullet gang og sådan noget, så er vi måske der, hvor det begynder at se okay ud. Han har Aerial Playstyle Plus, det ved jeg ikke, om jeg vil have på min 8'er. Det vil ikke lige være min favorit playstyle i hvert fald. Det er jo derude, hvilken playstyle plus der er jeres favorit på en 8'er. Fordi at det er sådan den position, hvor jeg sådan mest er det lidt lige meget, hvad de har. Men det er det måske ikke. Det kan være, der er nogen af jer, der har nogle præferencer. Så har vi Jimenez fra Atletico Madrid.
Playstyles, der har en intercept. Udover det, så mangler han en del playstyles. Han mangler jockey, han mangler anticipate, men han har aerial, han har slide tackle. Trækker ham en lille smule ned, at han mangler lidt playstyles. Atletico Madrid spiller ellers okay god fodbold lige for tiden. 84 pace, 88 defending, 86 fysik. Kunne godt blive godt kort, hvis Atletico Madrid de laver et dybt run i Champions League. Og det har de jo gjort før, så det vil man bestemt ikke afvise, at de godt kunne gøre igen. Donnarumma fra PSG. 78.000 for et stabilt målmandskort. PSG link til Mbappe. Ja, yeah. Jeg er overrasket over, at han er så billig her faktisk. Når vi kigger på priserne på for eksempel Alisson, så Donnarumma, han kunne også godt være sådan et godt pick-up, tror jeg. Ikke fordi han kommer til at stige vildt meget pris, men i forhold til, hvis du mangler et link til din Mbappé, eller sådan et eller andet i den stil, så ser han sgu rimelig god ud. Men igen, han er målmand, så jeg ved ikke rigtig, hvad man skal snakke om med ham. Hold da op. Her der har vi altså Horan fra Lyon. 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot. Hvorfor koster hun så meget? 280.000. Hun har 2 playstyles. Det er selvfølgelig noget af det, der trækker op. Men ellers så 89 rated, men kun én stat, der er 89. Resten er meget under. 87 dribling, 87 shooting, 85 pace. Hvad har hun af playstyles? Finesse og dødbold. Okay. Det er okay, tror jeg. I hvert fald som offensiv midt, men jeg vil da aldrig nogensinde betale 280.000 for hende her. Men mindre det er fordi, at Lyon er så gode på kvindefodboldsiden, at hun sådan er nærmest sikret en semifinale eller finale eller sådan noget. Fordi så bliver hun jo kun bedre, det må vi også indrømme. Hun er ikke særlig meget defending fra at kunne være en fin 8'er, måske endda en 6'er, hvis man skulle have lyst til det. Så uden at vide alt for meget om kvindefodbold, så kunne det godt tyde på, at Lyon er en af favoritterne til at vinde den kvindelige Champions League. Så har vi Niklas Süle fra Dortmund, og de er stadig med i Champions League. De spiller godt lige for tiden Dortmund, specielt efter de har fået Sancho, men om de kunne gå hele vejen, om de kan vinde igen, lige pt. Lige mit hoved, det er lang tid siden, der er blevet trukket lod til Champions League, så jeg kan ikke lige huske nogen af kampene. Men han har Bruiser, Relentless, det er også godt. Så har han Aerial, han har Anticipate, Intercept, og så Slide Tackle i Playstyle Plus. Så rigtig gode playstyles, og også fine stats for en centerback. Han er jo rigtig, rigtig stor, en rigtig stor mand, 1,95 høj, 82 pace, 87 defending, 88 fysik. Ja, ham vil jeg gerne sige god for, men igen lige nu til 270.000. Vi skal også huske på, prisen er jo sådan lidt efter, hvor langt folk tror, de kommer, altså potentialet til, hvor godt kortet kan blive. Så det er måske derfor, at nogle af dem er en lille smule overpriced. Toni Kroos for eksempel, spiller for Real Madrid, et hold, der er kendt for altid at nå langt i Champions League. Og han har et godt kort, men folk, prisen er jo ud efter, at folk de tror, at Real de kommer rigtig, rigtig langt. 4-serien skills, 5-star week, på 2 playstyle plus, anticipate på Toni Kroos og long ball pass. Jeg ved ikke lige, hvorfor de har givet ham anticipate. Hvis de nu havde givet ham sådan noget som press proven eller relentless, det havde betydet væsentligt mere, men statsene taler jo lidt for sig selv. Toni Kroos har muligvis, venner, fået et top tier kort i FC 24. Koster også 3 mil. Der siger jeg bare, jeg vil hellere købe Timo via midtbanespillere end Toni Kroos lige nu. Pedri til gengæld fra Barcelona, der kan man jo også se, han har også et godt kort, men der tror folk altså ikke, Barcelona kommer lige så langt som Real Madrid, og det forstår man også godt, Barcelona, det er lidt svært at blive klog på dem lige nu. Han har tiki-taka, incisive pass som playstyle plus, fine stats, 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot, 870.000 for det kort her, det vil jeg ikke betale, lad mig sige det sådan, men ellers så ser han det okay ud. Så har vi Ansu Fati, boys. Jeg ved ikke lige, hvor langt jeg tror, Ansu Fati og Brighton kunne komme i Europa League. Selvfølgelig, før sæsonen var de nogle af de største favoritter til at gå hele vejen, men de spiller altså ikke sindssygt godt Brighton lige pt. Det må vi bare sige. Han har 2 playstyles, Trivela og Trickster. Udover det, hvad har han så? Han har både Quickstep og Rapid, så han er rigtig hurtig med sin 97 i pace. Men har han 92 i dribling også, 88 shooting, 91 finishing. Ej, det er jo et godt kort det her. Det er jo et rigtig godt kort, det her Ansu Fati-kort. Hold da op. Nå. Okay, det er lidt vildt, synes jeg. Hvis Brighton, de på en eller anden måde skulle finde formen igen, og han går hele vejen. Det er lige før, at selv under Team of Season, så vil han være et af de bedste kort overhovedet. Vi snakker 99 pace, 92 shooting med 95 afslutning, og så 96 dribling med 5-star skills, 5-star weak foot, hvis de vinder hele vejen. Det vil være sindssygt. Okay, rigtig godt kort, Fati. Det må man bare sige. Xavi Simons, igen et kort, hvor spiller for Leipzig, ikke de store udsigter til at skulle gå særlig langt i Champions League. De har det okay hold Leipzig, men de går bare aldrig langt i Champions League. Mest af alt, fordi de altid trækker Manchester City, føler jeg. Men han ligner også sådan
et fattigrøvs Ansu Fati kort, 89 dribling, 92 pace, 83 shooting, kun en playstyle plus, som er technical, 4 stjerne skills, 4 stjerne reboot. Ja, okay, mange af kortene, jeg synes, de minder lidt om hinanden, mange af kortene. Lad os se på Rafael Leao. Ah, 7,5 mil for 4 stjerne skills, og AC Milan, går de langt i Champions League? De er ikke i Champions League, de er i Europa League. Ja, det gør de jo nok. Okay. Rapid og Whipped Pass, som playstyle plus, men han har altså kun 4 ud over det, men det er så Finesse, Flare, Trickster, Quickstep, udmærket playstyles. 96 passing, 93 dribling, 87 shooting. Jeg er jo tæt på at sige, at jeg hellere ville købe Ansu Fati, end jeg ville købe Rafael Leao. Ikke på grund af, hvor langt holdene når i Europa League, men på grund af, hvor godt kortet ser ud. 7,5 mil. Lad være med at købe ham her, der udvinder. Lad være, please. Samt Darwin Nunez, hvilket betyder, min Evo Darwin Nunez nu er fuldstændig ligegyldig, fordi den her har 4 stjerne skills og 4 stjerne weak foot, hvilket er rigtig godt for ham, at han får en lille upgrade. 92 pace, 87 shooting, 90 fysik, 83 dribling, okay. Playstyles, han har kun en, det er quick step, så han power shot, rapid, relentless. Er også en lille smule overpriced. Det er ikke 2 mil for det kort her. Selvfølgelig Liverpool en af favoritterne til at vinde Europa League også, men 2 mil for det kort her. Jeg vil sige, jeg synes det fedeste ved nogle af de her live kort, det er investeringsmulighederne, men lige nu er der ikke nogen investeringsmuligheder, fordi de alle sammen er sygt overpriced. Men lad os se, når de bliver pakket en del i løbet af både weekenden, men måske også næste uge, om de måske kommer til at falde en lille smule i pris. Der er Lukaku fra AS Roma, og Roma har lige fået en ny træner, gør det ikke sådan sindssygt godt. Han har powershot og powerhitter, så der er noget power i ham her. Lukaku, 4 stjerne skills, 4 stjerne weak foot, men stort, stort potentiale. 91 fysik, 91 shooting, 90 i pace. Utrolig, utrolig stort potentiale til at blive en sindssyg spiller, hvis Roma de nu skulle gøre det godt. Men jeg må sige, når man nedgraderer José Mourinho til Daniel De Rossi, så gør det lige pludselig ens muligheder i de her cup-turneringer en lille smule mindre. Så jeg tror ikke rigtigt på Roma, det må jeg bare sige. Så igen 1,15, måske en lille smule for dyrt. Så har vi det bedste kort måske på promoen, Gabriel Jesus. Spørgsmålet er, hvor langt når Arsenal i Champions League? Fordi de har jo spillermaterialet til at kunne nå langt, men har de formen, evnerne? Der er ingen af dem, der nærmest har spillet en knockout-kamp i Champions League før, udover Gabriel Jesus. 90 pace, 88 shooting, 93 dribling. Det kunne også blive et rigtig fint kort. De kunne måske være lidt bedre, hans playstyle plus. Relentless, rigtig god first touch, også okay. Men ville hellere have noget andet. Ville hellere have en afslutningsplaystyle eller noget pace eller sådan noget. Han har Trivela, han har powershot og finesse shot, flere og technical på hans som normale playstyles. Men igen, det er ikke fordi jeg tror på Arsenal til at kunne gå hele vejen i Champions League. De kunne nok godt i hvert fald nå til kvartfinalen, så må vi se hvad der sker derfra, hvor god form de kommer i og sådan noget. Men 3 mil for det kort her. Meget. Men det var i hvert fald alle kortene, venner. Skriv derud, om I er på samme vogn som mig i forhold til, synes I også, de er en lille smule overpriced, de kort her, eller faktisk en rigtig, rigtig stor del. Ellers så synes jeg, kortene ser okay ud. Det er dejligt nu med Timo Vieras slut. Problemet er bare, at alle vil stadig have Timo Vieras spiller, fordi de her kort, de er så langt efter. Så det bliver en svær tid her imellem Timo Vieras og Timo Season. Men forhåbentlig kommer der noget future stars på et tidspunkt, hvor de altså buffer spillerne en lille smule ekstra. Men tak fordi du har set med i den her video. Husk at smide et like på videoen, hvis du godt kunne lide den. Subscribe til kanalen, hvis du er ny. Og ellers så ses vi altså bare i næste video.